Hej alle sammen, det er Jes fra Nordic Golfers. Vi er et smut på golfmesse, og denne gang foregår det nede i Marokko i Marrakesh, hvor hele golfindustrien er samlet. Vi er hernede for at lave en masse gode aftaler til dig derhjemme, og vi har på 3 dage hernede haft næsten 100 møder med forskellige golfbaner, hoteller, resorts, destinationer, som alle sammen er interesseret i, at du kommer og besøger dem. Blandt andet herovre ser I en masse European Tour destinationer, som også alle sammen er i marked for skandinaviske gæster. Og videre bag ved os her, der har vi jo både Skotland og Irland også. Og når vi kommer hjem hernede fra, så kommer der en masse gode tilbud til dig. Så hop ind forbi Nordic Golfers og book din næste golftur. Vi ses.